Jeg hedder Claus og er 28 år gammel. Arbejder som projektleder i Fugman Elanlæg. Jeg har arbejdet i Fugman Elanlæg siden 1996, hvor jeg startede i lære. Var der i 4 år. Så arbejdede jeg som elektriker, hvor jeg herefter blev noget formand for nogle lidt større byggepladser. Det startede selvfølgelig i det små. I dag der er jeg så projektleder, som styrer byggepladser, som I kan se her i baggrunden. For at blive projektleder, som jeg er nu, der har jeg faktisk kun taget elektrikeruddannelsen, hvorefter jeg har været på noget projektlederuddannelse. Det er så kørt derfra. En typisk dag for mig, det er, hvor jeg møder på kontoret, og så får jeg lige tjekket mails osv., gør mig klar til dagens ting. Og dagens ting, det kan være at gå til byggemøder, det kan være at komme ud til folkene, se om de har nogle problemer, løse forskellige tekniske ting, der kan være ude på byggerierne, så ellers hjælpe sine egen folk og høre, hvad kunden har og ønsker osv. Det har også været ting som at tage nogle konfrontationer med folk. Det kan også være, at man har skulle fyre nogen en gang imellem. Og det har ikke altid været sjovt, men det følger med ansvaret. Som elektriker er der stor mulighed for at prøve andre ting, end bare at blive ved med at skrue stikkontakter og afbrød op. Man kan godt videreuddanne sig og specialisere sig inden for de forskellige ting, alarmsystemer, intelligente systemer osv. Det er helt op til en selv.